og velkommen til den her video. Det har været meget, meget efterspurgt, om jeg ikke vil lave en julegavehaul, så jeg har endelig fået taget mig sammen til at gøre det. Jeg beklager, at lyden er lidt dårligt i det her rum her, fordi det giver sådan meget rumklang, og samtidig så er jeg stadigvæk lidt forkølet. Så jeg håber, I vil være over med mig, og at I vil synes om den her video. Jeg var sådan meget i tvivl, om jeg skulle kun tage mine hesteting med, eller også kunne tage de andre ting med, som jeg har fået, men for at det ikke bliver for kort, så har jeg besluttet mig for at tage alle tingene med, og håber, at I stadig lige vil synes om det, og ja, lad os bare gå i gang. Hvis vi starter med det, jeg fik af min svigerfamilie, så fik jeg først en vase af min svigermor og hendes mand, og det er det, der hedder en kælervase, som er en designervase, og de fleste synes, det var da en usandsynlig kedelig ting. Men jeg kan godt lide vaser, jeg kan godt lide blomster. Jeg er mega dårlig til at holde blomster, men de ser pæne ud lige nu, da de kommer i vasen. Min mand og mig, vi fik faktisk en i større til vores bryllup, som var sådan lidt faktisk i samme farveskala som den her. Så ærligt talt, så er jeg mega glad for den her. Så også selvom det måske ikke er det mest spændende i verden. Min svigermor, hun elsker julepynt, og derfor får jeg som regel også altid julepynt af, og jeg har fået de her to enormt flotte sådan glaskugler med lys indeni, som er fra Sirius, og jeg er helt vild med dem her. Jeg er lidt, skal vi sige, okay, meget sådan øm over dem faktisk, så jeg har haft dem åbnet op, men jeg er ret bange for, at de går i stykker. Så, men de er virkelig, virkelig flotte, og jeg er enormt glad for dem. De ser faktisk sådan her ud, hvis jeg så kan åbne op. Sådan her ser de ud, og jeg synes faktisk, de er rigtig, rigtig flotte. Og det værste er faktisk at få julepynt til juleaften, det er, at du kan ikke rigtig bruge til noget før næste år. Så i det mindste, så glæder jeg mig til næste år. Den sidste ting, jeg fik af min svigermor og hendes mand, det var et gavekort på 500 kr. Til Riders Deluxe. Og jeg er ikke vant til at få hestegaver af min svigerfamilie, og slet ikke min svigermor. Så at de havde købt så fornemt et gavekort på så mange penge, ud over både, at jeg har fået vaser og de der glaskugler, så det var helt vildt, og jeg er virkelig, virkelig, virkelig taknemmelig for den gave. Jeg ved endnu ikke lige, hvad det er, gavekort skal bruges til, men jeg tænkte, det kunne jeg jo finde ud af, så jeg var i hvert fald bare mega, mega, mega glad for de her gaver, jeg har fået af min svigermor og hendes mand. Af min veninde Tina fik jeg noget, som rent faktisk stod på min ønskeseddel. Det er en biograftur, og jeg ønsker mig det her hvert år, bare fordi at mig og min mand, vi er rimelig tosset med film, og jeg kan godt lide at gå i biografen, fordi jeg synes, det er hyggeligt, og man får en lille tur ud af det, så det her, det var noget, jeg havde ønsket mig, og den her er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg tror ikke rigtig, vi har fundet ud af endnu, hvad vi skal ind og se. Vi havde faktisk snakket om at skulle se en film her i juleferien, men under lock, vi havde faktisk bestilt billetterne, og så ringede de fra biografen af og sagde deres spole, tror jeg det var gået, så de var nødt til at aflyse forestillingen. Aldrig prøvet det før, så det skal nok bruges til noget andet nu. Af Katja, der fik jeg en lækker æske chokolade fra noget Milka, og så fik jeg samtidig bare det sødeste brev af hende, som er klistret på her på begge sider. Og udover at jeg har fået chokolade, så må jeg faktisk få lov til at vælge en ting, når det er sådan, vi skal til hængstekåring. Jeg var virkelig, virkelig overvældet over det her, så jeg glæder mig enormt meget til, at vi skal afsted, og jeg kan finde et eller andet, som det er, at jeg kan bruge. Jeg er i hvert fald altså virkelig så glad for den her gave, og det var virkelig, virkelig stort. Af min søde veninde Sissel, der har jeg fået smykker, og jeg har fået en halskæde, som faktisk kan sådan indstilles i forskellige længder, og jeg kan faktisk godt lide de lange halskæder. Og jeg synes, den er mega, mega flot. Og jeg ønsker, at jeg kunne vise jer den sådan helt. Men noget i den her stil. Og jeg synes, den er enormt flot. Rimelig imponeret, hun kender min smag så godt, men det gør hun. Og udover det, så har jeg også fået et par øreringe, som faktisk matcher lidt til halskæden. Og de ser sådan her ud. Og jeg synes også bare, de er helt flotte. Som mange ved, så elsker jeg bling. Jeg elsker halskæde, jeg elsker øreringe, så tusind, tusind tak. Juleaften, der fik jeg også en gave, som jeg blev meget, meget rørt over. Jeg blev meget overvældet og på en måde også lidt chokeret, fordi jeg synes, det var så stort at få den her gave. Og det er faktisk en gave, jeg fik fra en følger, der var forbi mit hus og afleverede en gave til mig. Og jeg må indrømme, at jeg var helt i chok, fordi faktisk så var det noget, der stod på min ønskeseddel, men det vidste hun ikke. Jeg er som sagt glad for alt, hvad der hedder ørering, og jeg ønsker mig altid ørestikker, fordi så kan jeg ride med dem. Så jeg ønsker mig ørestikker i sølv. Og hun har købt pilgrim øreringe til mig, og de ser sådan her ud. Og pilgrim, det er altså ikke, det er ikke okay. Jeg stammer lidt, fordi jeg er virkelig, virkelig overvældet. Det her, det er ikke billigt. Altså, at hun har været ude og selv vælge dem her til mig.
Jeg synes bare, de er så flotte, og jeg blev så rørt, fordi at hun sådan selv havde været ud og vælge dem her til mig, og det var en følgergave. Jeg er så taknemmelig. Og ja, jeg vil bare lige sige, at endelig må I ikke gå ud og bruge penge på, altså jeg ved slet ikke, okay, jeg er lidt, altså, normalt der bliver jeg ikke sådan mundlam, men jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal sige, fordi at det var en ting, der stod på min ønskeseddel, og det vidste hun ikke. Jeg har ikke lagt den ønskeseddel ud nogen steder, så at jeg fik den her gave, er jeg er så taknemmelig, så tusind tak. Af Isabella og Mette, der fik jeg også en kombineret fødselsdags julegave, og de vidste ikke, at min mor allerede havde købt to par, men jeg er stadigvæk så taknemmelig for den her gave, og de er så fede. Det er faktisk nogle, jeg har, men Isabella havde overhørt mig sige, at de var ved at gå i stykker, og jeg gerne ville have et par nye, og jeg synes, de var mega, mega fede her i grå. Så jeg har fået et par Montar ridebukser af Mette og Isabella, og det er dem, der er i grå. Og så har de, som sagt, Montar logo og noget sølv herpå, og også bag på lommerne, der har de sådan noget glimmer sten af en eller anden art. Jeg har dem her i forvejen, og det er faktisk de bedste ridebukser, jeg har. Men problemet er, at grippet er ved at blive slidt af, så jeg var så taknemmelig for, at de gav mig sådan en flot gave. Så det her, det er en kombineret fødselsdagsgave for de to af, og jeg skal bare have dem brug hurtigst muligt. Som sagt havde min mor også udvalgt nogle ridebukser, og af hende og min far fik jeg faktisk to par Montar ridebukser. Og jeg elsker Montar, jeg synes, de er super fede. Og det ene par, det var nogle i navy, som ser sådan her ud. Hvis jeg lige vil slå mig selv med mærket. Og bagpå har de, hvad hedder det, deres logo i sådan noget ruskin. Og så har de sådan et super fedt mønster her bagpå. Og så har de grip hele vejen op, fuld grip. Og de sidder bare mega godt. Jeg har prøvet dem. Jeg har, som sagt, kan I se, ikke rigtig kunne nænde ride med dem endnu, men de skal snart i brug. Det andet par ridebukser fra Montara, de var sorte og ser sådan her ud. Og bagpå ser de sådan her ud, og jeg synes virkelig, virkelig, de er super fede, dem her. Igen, så er det med fuld grip, og ja, jeg er bare virkelig, virkelig glad for dem, fordi jeg slider ridebukser enormt hurtigt op. Jeg har faktisk tre par, hvor det er, at grippen er rådet af på malstræk. Så at få tre par ridebukser, og da Montara, det er så stort, og sådan en fed, fed gave. Jeg er helt vild med dem. Min mor havde også købt sådan en lille face scrub for noget, der hedder Ravnsborg, og jeg har ikke prøvet den endnu, men jeg glæder mig mega, mega meget til den. Grunden til, at jeg rent faktisk kun fik det her juleaften, det er fordi, eller kun, det er fordi, jeg, sådan, jeg både havde fået ridebukserne, og så havde jeg fået en gave mere, som faktisk ikke var planlagt. I starten havde de kun købt ridebukserne, men dem her, dem fandt jeg til halv pris hos en, jeg kender. Og min mor sagde, at så måtte det også være en del af min julegave, eller fødselsdagsgave, så jeg har fået et par ridestøvler, og de er faktisk magen til dem, jeg har, så det kan være, det er sådan lidt underligt, men så vidste jeg, at jeg kunne passe dem og tydeligvis hælde dem ud midt på gulvet, nok. Men de er fra Equipage, og de ser sådan her ud, og de er fuldstændig magen til dem, der jeg har i forvejen, men dem, jeg har i forvejen, er så ødelagte, at de tager vand ind. Ja. Og generelt er de ødelagt så meget, at man næsten ikke engang kan gå med mere. Så jeg har fået et par helt nye støvler, og jeg er så glad for dem her, fordi nu behøver jeg ikke gå rundt i nogen, der ligner noget, der er løgn. De fleste har set mine vlogs, når jeg er til stævne, hvor skidt mine ridestøvler bare ser ud. Og også selvom jeg har pudset dem, bare fordi de er så slidte, så jeg er så taknemmelig for det her. Så jeg har både fået nye ridebukser og nye ridestøvler, så nu kan jeg rigtig, rigtig komme i gang med at ride, og ja, de er bare så super lækre. Yes. Mig og min mand, vi har også tilsammen fået et gavekort til Jysk og nogle penge, og jeg har også fået penge af min storebror, og det blev brugt til én ting, som både mig og min mand havde ønsket os i lang tid. Vi fik hver en ny kontorstol, fordi ja, man kan ikke engang læne sig tilbage i min, fordi så vælter du. Så det har været et stort ønske netop, fordi jeg bruger så meget tid på at sidde og redigere både billeder og videoer, så jeg har endelig fået en ny kontorstol, og jeg skal prøve at se, om jeg kan finde sådan et billede af den og sætte ind sådan her, fordi jeg har ikke lige fået filmet eller taget et billede, men ja, jeg er mega, mega glad for, at jeg har noget at sidde i nu, hvor jeg ikke får sår i ryggen, som jeg plejer, så det er også en af de rigtig, rigtig fede ting, jeg har fået, og ja, det var bare det pengene og gavekort blev brugt til, fordi det var det, vi havde drømt om. Det var sådan set alle de gaver, som jeg har fået, men jeg tænkte, at jeg også vil vise de gaver frem, som jeg har købt til min egen heste. Ja, jeg havde købt julegaver til min heste i år. Jeg gjorde det ikke sidste år, for jeg har simpelthen ikke råd og overskud og det hele, men i år har de fået gaver. Og
Mine piger, de har alle tre fået grimer, og Kasper han har fået et tæppe, så jeg tænkte, at I måske også gerne vil se det, så det vil jeg også lige vise frem. Både Kasper og Primas gave, de er faktisk købt op til Christmas show, da jeg var deroppe. Og jeg tror flere faktisk har set Primas gave, fordi det er sådan, at jeg lavede en vlog, hvor det var sådan, at vi fik taget billeder. Og der havde hun den på, og hun har også haft den på nogle billeder på min Instagram, og den ser sådan her ud. Og det er en lille bitte blinkrime, eller den er ikke lille bitte, fordi hun har et stort hoved, det er en ponygrime. Så hun har faktisk haft den på. Desværre er den lidt for stor i næsen. Hun har en lille bitte mule, men et langt hoved. Så hun skal nok komme til at passe den, så jeg er lidt spændt, fordi hun er faktisk ved at vokse ud af sin egen. Så derfor skulle hun have sin første blinkrime. Lady har fået den her super, super flotte grime fra Eskadron. Den er sort og sådan sådan brunlig beige-agtig. Og jeg ved ikke, om man kan se den her, men ja, jeg synes bare, at den er super, super flot. Og det er en størrelse kop, fordi hun har et lidt lille hoved. Og den er købt ude hos min sponsor, ude ved Tigger Rideudstyr, og hun skal faktisk til at have den på nu. Fordi det bare er, at hendes anden grim er så mega, mega smadret, så hun trængte virkelig til en ny grim. Og jeg synes bare, at den har den passet enormt godt til hende. Ostens nye grim, den er også købt ude hos Tigger, og den er fra Waldhausen, og den ser sådan her ud. Den er faktisk bare sådan almindelig sort, og så har den sådan noget fake pels heroppe ved nakkestykket, og også ved mulen, og udover det, så har den super fede små sten her på, lige der. Og den har det faktisk også på siderne, lige ved logoet, hvor der står Waldhausen. Og hun har gået med sådan en lammeskinskrime, hvor der var sådan noget fake pels på, men det var sådan over det hele, og det var hvidt. Og siden ved er så dårligt som det er nu, så kan I selv gætte, hvordan det ser ud, så jeg glæder mig meget til, at hun skal den på, og det tror jeg faktisk også, hun selv gør. Jeg har faktisk også købt en ekstra gave til osten, bare fordi jeg har aldrig prøvet noget, og jeg tænkte, jeg vil helt gerne prøve den. Og det er sådan en stainmaster, som hedder Green Spot and Stain Remover. Og bare generelt, fordi det er sådan, at hun er skimmel og mega beskidt, så tænkte jeg, at jeg helt gerne vil prøve den her, så den har glædet mig virkelig, virkelig til at bruge, selvom den overhovedet virker. Men ja, det var sådan lidt ekstra, ja, det var en ekstra lille gave til hende. Udover det, så har jeg købt noget, som jeg enormt gerne vil prøve til min heste. De har ikke smagt det endnu, så jeg ved det ikke lige, men jeg har købt det, der hedder Stud Muffins. Og ærligt talt, der står det Christmas Pudding Flavor, og de har ikke smagt den endnu, den er overhovedet ikke åbnet eller noget. Så jeg er lidt spændt på, hvad de siger til at få dem her, og jeg, altså Kasper han skal nok spise dem, jeg tror også nok, at Osten skal. Jeg er ikke sikker på, at Lady hun har spist dem, fordi hun er lidt mere kredsen end de andre. Men ellers tror jeg altså nok, de vil spise dem. Så det her det er nogen, jeg virkelig godt, jeg overvejede faktisk at købe dem sidste år, jeg kunne virkelig godt tænke mig at prøve dem, så jeg er lidt spændt på, det kan være, jeg skal filme den, og jeg prøver at give dem en, fordi det kunne være meget sjovt at se, hvordan de reagerer. Men det her det er sådan lidt til dem alle sammen, mere som sådan noget ekstra juleguff. Det sidste ting, det er som sagt Kaspers gave, og grunden til, at jeg har ventet med, at vi står frem som det allersidste, det er fordi, at jeg er så glad for det her, og jeg synes bare, det er så fedt. Det var faktisk et tilfælde, jeg fandt det op ved Christmas Show. Det var sådan gemt neden under ting. Jeg har på fornemmelsen, der faktisk en, der har prøvet at gemme det og købe det senere. Og så jeg var nødt til at løfte tre dækner, før det var, jeg fandt det. Så jeg er lidt spændt på, om om de har taget det fra en anden. Det håber jeg virkelig ikke. Men det er, der var lige nogle gjorde. Det er det her tæppe fra Eskadronen. Og det er mørkegrønt. Og jeg er så vild med det. Det ser sådan her ud. Og det er super, super blødt. Og der er pels heroppe ved mankestykket. Og foran der er der sådan nogle guld, eller en guldspænde, hvis jeg sådan her, hvis jeg kan finde noget at lugte. Og ja, det er bare enormt flot. Og så er der logo her foran, og hernede bagved der er der for det første, er der, som I kan se her, der er sådan et guldornament. Og jeg elsker dem her, jeg synes de er så flotte. Og på den anden side, som jeg kan vende om, der står der Eskadron Heritage på, som er selve mærket. Nu skal jeg se, jeg kan ikke engang se, om jeg viser det frem ordentligt, men det ser sådan her ud. Og jeg er forelsket i det her tæppe. Og det var bare et tilfælde, at jeg fandt det i den der rodebunk, som sagt. Og ærligt talt, så var jeg sådan lidt, det er højst sandsynligt ikke lige den størrelse, jeg skal bruge. Så, men altså, det er da bare så flot. Og tilfældigvis var det da lige i Kaspers størrelse. det var det, som hedder i Eskadron, det hedder en extra large. Yes. Og det svarer til en 155, det vil sige, osten kan faktisk også godt passe det her.
Så ja. Og det skal lige hurtigt siges derop, at jeg samtidig fik 50% på det. Og det koster normalt 800 kroner, så jeg har fået det mega billigt. Og jeg ved godt, det er til Kasper, men jeg kunne nok også godt finde på at bruge til osten og muligvis lady. Jeg ved godt, det ville være lidt for stort til hende, men hun kunne bare være også så sindssygt flot med det. Så ja, det her det er i hvert fald Kaspers gave, som han nok kommer til at dele lidt med nogle af de andre. Men det siger vi ikke til Kasper, fordi så bliver han ked af det. Eller noget. Det var sådan set alt, hvad jeg har fået. Jeg har fået enormt mange fede ting. Jeg har både fået noget til hestene, jeg har fået noget til mig selv, som jeg kan på ud ved hestene, og jeg har også fået noget, så jeg kan forkæle mig selv, og jeg er bare lykkelig for hver eneste ting, jeg har fået. Det er sjældent, jeg har fået så mange super fede ting. Jeg kan faktisk ikke huske, jeg tror, det er 15 år siden eller noget, jeg har fået så fede gaver, og ja, jeg er bare virkelig, virkelig glad for dem alle sammen. Jeg har til allersidst givet mig selv en gave, og det her det er en meget betydningsfuld gave. Jeg har ikke fået den endnu, så jeg kan ikke vise den frem. Men det er en gave, der har været længe undervejs. Og som jeg har skulle tage mod til mig at få lavet. Bare fordi det har været hårdt. Og jeg har endelig fået taget mig sammen til at få lavet et armbånd af Tubes og Ibs halehår. Jeg har haft håret liggende enormt længe. Og bare ventede på, at jeg skulle få det lavet til et armbånd, men jeg har simpelthen ikke kunne få mig selv til det før nu. Også selvom jeg godt ved, at det snart er 3 år siden, at jeg mistede Tube. Og det er endnu længere tid siden, jeg har mistet Ib. Men jeg har ikke kunne få det gjort før nu. Så en jeg kender har lavet et armbånd til mig, og hun er ved at lave det færdigt faktisk, mens jeg laver den her video. Så jeg glæder mig meget til at få det hjem. Det er en utrolig betydningsfuld gave, og jeg ved godt, det er dumt at give sig selv en gave, men det her det er jo bare en, som jeg har virkelig, virkelig prøvet at tage mod til mig for at få lavet, så jeg er så glad for, at jeg endelig fik taget mig sammen til at gøre det, så det er på en måde en gave til mig selv, og jeg skal nok vise den frem, når det er sådan, jeg får den hjem, og ja, jeg håber i hvert fald, at I har nydt den her video, og skriv endelig ned i kommentaren, hvilken ting I synes, der var fedt, som jeg har fået, skriv endelig også, hvad I har fået, jeg vil meget gerne vide, hvad I har fået, for det kunne være virkelig, virkelig fedt. Hvis det er, at I har lavet en julegave-haul med hensyn til hesteting, så skal I endelig bare skrive et link ned i kommentaren, så går I ind og tjekker jeres videoer, fordi jeg elsker sådan nogle ting her. Og igen, det er ikke for at blære mig eller noget som helst. Jeg elsker bare at se de her videoer, så hvis I har lavet en, så gå endelig ind og skriv en kommentar, så vil jeg gerne gå ind og se jeres video, og så ses vi bare i min næste video. Hej!